Ja, vi står så her med Preben Nielsen. Og vi vil så spørge om hvor meget om nogle forskellige ting om deres vandforbrug. Ja. Er du klar over, hvor meget vand du bruger? Ja, det er jeg. Og det kan jeg godt få at vide, selvfølgelig. Ja. Vi bruger 11.075 kubikmeter. Per dag? Nej, i hele året. Nå. Hele året. Og ud af det der er der så 4.481 kubikmeter, som vi brugt til banevanding. Ud af det der 11.000. Ja. Det skal I trække frem i løbet eller tælle der for at få det reelle. Prøver I at spare så vidt muligt på vandet, som vi kan? Det gør vi i hvert fald. Vi har nede i brugshovedet, nede i omklædningsrummet, har vi sat sådan nogle sparehoveder på, sådan at kommer mindre vand og mere luft i, og det føles som det samme, der kommer ud af den. Og lige sådan ja, det er nok lidt mere, end man bruger hjemme i et husholdning, fordi det er et større parti af mad, man laver her, ikke også? Så ja, okay. Jeg kan ikke lige nok sige noget. Yep. Ja, det var det. Det var det.